Bup, bup, bup. Lad os se, om vi kan vide, om det kører. Skal vi se? Jeg tror, det kører. Lad os lige se. Og lyden slår ud af det hele, og den slår også ud her. Hej med alle sammen. Velkommen til noget mere Assassin's Creed Odyssey. Vi ser, hvor langt vi når i det her. Jeg vil myrde en masse mennesker. Alt muligt. I ved, hvordan det er. Måske ved I, hvordan det er. Det er ikke sikkert, at I... Velkommen til kanalen, hvis I kan se det med før. Mit navn er Thomas. Jeg spiller spil. Jeg spiller spil, jeg lyst til. Længere den ikke. Der er ikke nogen specielle grunde til det. Der er et eller andet her, der lyser. A lover and a fighter. Det er et quest. Det er det, vi skal ind til nu. Det markerer vi lige. Jeg prøver bare en masse skrift på skærmen, hvis vi rigtig markerer det. I hvert fald, ja, velkommen til. Det er mine små livestreams. Jeg ved, det er meget varmt udenfor lige nu. Det er også det. Hvis jeg smider trøjen på et tidspunkt, så siger lige, stop Thomas. Men det er i hvert fald sådan, jeg tænkte, jeg vil gerne lige spille noget mere Odyssey her. Og så må vi se, hvordan det her går. Den her video bliver selvfølgelig liggende på kanalen så efter. Og hvis der er nogen, når I ser den her, og vi så ser den live, som jeg kan se, der er vel nogen der her, om I ser den live eller efter, så kom endelig med feedback. Det her spil er vanvittigt flot. Endelig om det både er sådan, kvaliteten er for dårlig, eller lyden er for høj, eller whatever. Kom endelig med feedback. Det her det er simpelthen bare, jeg tror mest af livestreamer. Halløj, nom nom banana. Nej, jeg tror mest af livestreamer, når jeg ikke har så meget tid, og lige nu har jeg ikke så meget tid for tiden. I dag har jeg tid. Så tænker jeg, så vil jeg hellere... Jeg vil egentlig hellere bruge tiden på at sådan kunne tale med jer. Prøv at se, hvor flot det er. Det her, det er DLC til Assassin's Creed Odyssey. Bup. Så det er bare sådan. Det er sindssygt smuk expansion, det her. Det er nok noget af det flotteste Assassin's Creed, jeg nogensinde har set, for at være helt ærlig. Og vi skal op i den her borg, myrde nogle mennesker, se om vi kan komme frem til sådan bossen. Whoops. Haps. Sådan der. Hov, så kom I alle sammen. Ej, hvor sjovt. Jeg nåede lige at blive nervøs sådan. Har jeg sat den privat, eller gider de bare ikke at se på mig i dag? Begge er absolutte muligheder. Din beskrivelse. Hvad er min beskrivelse? Smadrer ting i paradis. Jeg kommer til... Jeg skulle mere have sagt, dræber folk i paradis. Men jeg skal nok også smadre nogle ting. Det er jeg helt sikker på. Du må ikke streame nu. Skal jeg se fodbold? Johan, den bliver liggende. Min streams bliver altid liggende. Kun, altså... Jeg tror ikke, jeg sletter nogen. Jeg tror næsten aldrig, jeg har slettet nogen videoer, faktisk. Har jeg? Det er sjovt. Forresten, jeg er kommet langt her. For jer, der har set med før, så er jeg kommet et godt stykke. Jeg vil ikke forklare det alt for meget. Vi er efterlivet. Vi prøver at dræbe nogle guder. Længere end jeg skal lige tabe ud, så jeg kan se chatten fuldstændig. Bup. Ja, slap af. Okay, de der... er bad news. Men vi kan også prøve at myrde dem, fordi det gør faktisk, at vi falder i energi. Det går nok bananas, når jeg gør det her nu. Fordi jeg tror, jeg vil gætte på, at den anden også angriber nu. Det gjorde han. De tager rigtig meget af mit liv, og de kører den her Iron Man move også. Heldigvis har jeg også nogle moves. Goddammit, man. Åh, det går volddårligt. Det går volddårligt. Hvorfor går det så dårligt lige nu? Nå, fordi jeg er dårlig. Fordi jeg er noob. Undskyld. Det glemte jeg. Nogle gange glemmer jeg, at jeg er en goddamn noob. Altså, vi ser. Altså, der er en seer oppe i toppen, og der er mange, der siger hej. Men lige, du må ikke streame. Blablabla, bliv beskrivelse. Største fan. I er mega søde lige nu. Du har skrevet... Ja, jeg har skrevet... Mine beskrivelser er altid lidt voldsomme. Nu skal I ikke alle sammen gå ned i beskrivelsen. Men der er faktisk en grund til det, at min beskrivelse ser ud, som den gør. Der er mange små ting. Hvad er det, jeg laver lige nu? Jeg skal ovenpå. Det her det er en borg, det vil sige, den er godt dækket op, men jeg har så mange evner og sådan noget, så der er en fakkel. Den skal vi tage, fordi de skal ikke have ekstra mandskab. De ligger alle sammen og sover. Ja, okay. Skal jeg lige forklare det hurtigt? Jeg glemmer det altid. Okay, grunden til, at i min beskrivelse, og det finder I på alle mine videoer faktisk, der får I lige et pro-tip til YouTube faktisk. Det er ikke et 100% pro-tip, det er bare en lille ting. Men hvis beskrivelse, videoens beskrivelse, videoens titel og tags passer sammen,
så er der en større chance for, at den kommer op i søgeresultater, hvis en person for eksempel søger på Assassin's Creed. Og der er faktisk, det kan virke som myte, men det er faktisk det samme med, at hvis man skriver det flere gange i beskrivelsen, altså de søgeord, man gerne vil bruge, så skubber det også en lille smule op. Med det sagt, så er det altså kun en lille smule. Det er ikke meget. Er der et tårn der? Jeg vidste ikke, der var tårn her. Det skal jeg have. Ja, men det er altså kun en lille smule. Det vil sige, det kan ikke gøre hele forskellen. I skal stadig lave en video, som folk gider at se. Lige nu, der skal jeg bare rydde hele den her lejr. Og der er... Okay, jeg kan godt lige vise, hvad jeg skal. Lige nu, der søger jeg bare... Hvad? Ej, okay, der er mange ting herovre, mand. Okay, prøv at se. På kortet her, der skal jeg frigøre alle de her zoner. Jeg har frigjort to zoner, her og her. Og den her, tror jeg, er sidste bossen i det her DLC. Så lige nu skal jeg bare frigøre den her zone. Og jeg har taget alt undtagen herover, fordi det er en borg og en masse andre ting. Så det skal nok tage noget tid, det vel. Så jeg har lavet en masse, men det er kun for, at vi kan komme lidt længere i den her omgang. Lad os starte... Nej, vi starter ikke herover, fordi der er bossen. Vi starter herover med at rydde op. Og lad os bare komme i gang med at myrde nogle personer. Det her, det har taget alt for lang tid ikke at myrde nogle personer. Og I ved godt, hvad man siger. Noget med myrde personer. Det var ikke helt gennemtænkt, vel? Nej. Lige meget kækstave. Det er helt okay. I behøver ikke, at I her på kanalen skal I aldrig nogensinde undskylde for ikke at stave ordentligt. Det er meget vigtigt for mig at sige. Ja, hvis jeg forstår, hvad I siger, så... lad os tage det herovre først. De sover. Jeg tror ikke, de opdager noget. Hvad sagde jeg? Okay, han er i gang. Okay, jeg tror, jeg kom til at røre ham der, så han vågnede. Det er sådan en halv robotter. Jeg ramte forkert. Jeg ved ikke, om han dør af det her. Det gjorde han. Okay. Prøver også lige deres ting her. Der er en der. Sådan der. Jeg har skills, så der går længere tid, før de opdager mig. Skills to pay the bills, som ingen siger mere. Jeg skal sætte ild til deres forsyninger. Lang tid siden. Ja, lang tid siden. Jeg kan godt huske dig. Ja, det kan jeg godt. Og jeg kan også godt huske, Niels, der er mange flere, end jeg havde troet, der kigger med. Jeg var jo helt nervøs. Jeg var helt sådan, bliver det her en af de berømte Thomas græder igennem hele streamen streams? Hvis vi finder den stream, hvor jeg græder hele streamen, så er nødt til at se hele min kanal igennem. I må ikke bare hoppe igennem videoerne. Og så finder I måske en stream, hvor jeg græder. Det har jeg ikke. Det må godt være, jeg skulle lave det. Blive kendt som ham der, græde-youtuberen. Okay, den her er simpelthen for oplagt. Ham der, der står ude på kanten derovre. Jeg laver lige min abilities om. Den her, jeg har lavet min skills om forresten. Jeg er nødt til at bruge den her. Hallo, det er fint. Jeg vil gerne assigne her, og det gør vi til A. Det her. Bare for, at vi kan gøre det her. Det her. Jeg laver et spartaner spark, så ham her ryger af helvede til. BANG! Og død. Sådan der. Det var bare lige det, jeg ville. Jeg skiftede tilbage til den anden skill. Jeg er så glad for, at jeg fik det med. Og så gør vi sådan her i stedet for. Det her, det skulle være... I kan se, det er den her skill, der sådan... Åbenbart tænder en tyr ud. Jeg ved ikke, om jeg får den brugt. Vi prøver. Står han med ryggen til døren? Det var da helt sindssygt dumt. Sådan der. Swink! Det er ikke sikkert, han dør. Han dør. Godt. Lad os se, om vi kan få nogle flere... Ikke en legendary, så er det også bare fuldstændig lige meget. 12 der ser med. Fedt. Jeg er meget positiv over, at 12 ser med i forhold til, hvor varmt det er lige nu. Det er så varmt, men jeg vil bare have spillet mere af det her også, fordi jeg regner ikke med, at jeg får spillet meget mere. Jeg gik faktisk den forkerte vej nu. jeg regner ikke med, at jeg får streamet meget mere den her uge. Og jeg er simpelthen for travlt. Jeg skal på seminar og alle mulige ting, der bare tager alt min goddamn tid og fødselsdag og alt muligt. Og ham der, han bliver lidt så... hende der. Hun spottede lige, der var nogen, der var døde derinde. Og så blev hun selv en af dem, der var døde derinde. Der står de der. De her statuer her, de vågner kun op, hvis jeg bliver bustet foran dem. Så de ikke... man kan godt undgå dem, men de giver rigtig mange point, hvis man dræber dem.
Så det er også en ting. Altså. Niels er i gang med at indtage noget til en video. Nå, du er i gang med at speak din video, eller hvad? Jeg synes, det er fedt, du stadig arbejder på dine videoer, Niels. Jeg synes, det er fedt for med alle, der giver YouTube en chance. Og arbejder på det. Shout out. Det skal I bare køre videre på. Jeg skal optage noget på green screen, ikke til kanalen her, senere. Sådan en super dårlig intro-video til mit arbejde. Oh, stop. Oh, okay, jeg stakker ham for sådan bare i hælen nu. Han nåede at vågne op, men... Der er noget med animationerne, der ikke helt fungerer her, men det er også okay. Det var kun et lille strike, fordi han... Goddamn, nåede at vågne op. Dope. Ja, og de andre nåede ikke at se mig. Det kan jeg se, fordi han laver sådan en finishing move. Det gør, at man ikke for det meste, når man er busted i hvert fald. Nu brænder det hele godt, ikke? Det er fedt. Der er en, der... Ham der går udenfor, han finder os nok om lidt. Han kunne i hvert fald godt finde på at spotte noget her. Det handler om, at jeg skal stjæle alt her. Dræbe alle. I kan se, der er min checklist. Burn provisions, destroy tortures, kill captain og loot treasure. Så det skal jeg nok klare. Det er meget normalt ting at gøre i det her spil. Det hele bare det her kapitel i DLC, det er bare det. Hov, ham der, han får en overraskelse nu. Hvorfor ser han ikke alle de lige der er? Jamen, det er også lige meget. Nu ser han mig. Eller han så mig ikke, han blev bare absolut stabbet. Du kan gøre dem til mennesker, hvis du knocker dem. Det anede jeg ikke. Så det vil sige, jeg kan... Hvordan er nu, jeg gør det? Er det ikke en stik eller et eller andet? Og en arm strike. Okay, prøv igen. Men det kan jeg så ikke nu, vel? Nej, så skal jeg... det skulle jeg have gjort på en anden måde. Men ja, så kan man få dem til sin flåde. Godt tip, nom nom banana. Jeg har haft travlt de sidste par uger, heller ikke haft tid. Kan du ikke lave en top 10 videoer af de bedste ting fra E3? Det tror jeg ikke kommer til. Det er done and done, tror jeg, med E3. Jeg har heller ikke tid til det. Lige nu der er det Let's Plays. Plus så får jeg også spillet de spil, jeg gerne vil spille. Det er altså stadig min primære grund til at lave den her kanal. Det er at spille de spil, jeg har lyst til at spille. Ikke som kritik selvfølgelig, men det er bare sådan... Jeg er totalt bagud med spil. Helt vildt faktisk. Hov, der er også det der... Point der. Mission point. Nå, lad os lige tage her. Der er i hvert fald noget, der giver en hel masse ressourcer. Hvor meget stamina har vi? Okay, en del. Så vi kan godt lige tage sådan en chain... Haps, chink og swank. Er der flere? Nej, det var det. Og vi blev ikke bustet. Den der er der, men den gjorde ikke noget, fordi vi blev ikke bustet. Altså, hvis I har nogle spørgsmål, så er det til. Og jeg vil faktisk rigtig, rigtig gerne, hvis I har noget at sige til de her streams. Er der noget, der ikke fungerer? Ser det ikke ordentligt ud? Er der noget med kvaliteten? Husk at sige til. Det er, jeg prøver virkelig at gøre det så godt som muligt. Men jeg er ikke alt, altså, ja... Jeg var ved at hoppe ned der. Det var ikke meningen. Jeg søger lige det her område. Jeg skal lige være sikker på, at der ikke er nogen skat eller sådan noget. Det er der ikke. Der er sådan en klar hvid søjle, hvis der er. Jeg er ikke sikker på, at vi kan dræbe ham. Det kunne vi ikke. Men tæt på. Ham der har ikke bustet os. Jo, vi har. Han nåede lige at få mig. Eller hun. Ja, hun er absolut færdig. Shank. Sådan der. Jeg er rimelig leveled up. Og med rimelig leveled up, så mener jeg meget leveled up. Nej, det var ikke det, jeg ville. Blup. Sådan der. Jeg vil åbne kisten. Det er mest heavy kister. Det giver mig en hel masse ressourcer. Og så er vi færdige. Hvad sker der for det her? Lyset her er lidt funky. Nå. Så mangler vi burn provisions og kill captain. Der er en captain på en... Lad os prøve at bruge det andet. Det der... Blast. Boop. Det fungerede også okay. Det var ikke så fedt faktisk, det der. Men personen døde stadig. Det var stadig ikke helt så festligt. Ja, det er sikkert mega effektivt, hvis man gør det på en hel masse. Han spiller en dork i Assassin's Creed Odyssey. Hvad for noget? Hvad spiller du på? Jeg spiller på PC. Hvilken let's play? Same PT i gang med God of War. God of War er... Vold godt. Det er sådan et af de spil, hvor jeg synes, det er mega fedt, det er på PlayStation.
fordi det altså det Sony spil, ikke? Men også bare sådan, hvor jeg virkelig ville ønske, at flere kunne opleve det, fordi det er så godt. Det er for sindssygt, hvad Sony har spyttet i. Jeg håber virkelig, at Microsoft gør det samme i den her generation. Næste generation hedder det. Hvis vi lige springer den her statue. Bam! Sådan der. Det gør ikke det store. Lad os her. Og så er de forvirret efter. Jeg kan ikke huske, det er noget med, at de ikke kan se en. Eller de bliver forvirret. Du er lige sådan opmærksom på, at der foregår noget. Han har spottet mig. Det er ikke sådan super godt. Hun har. Hvorfor vil jeg ved med at sige han hver gang? At det, så er der kvinder altid. Åh, der er en til dem der. Du får lige den her først. Sådan der. Og vi kører med ild i sværene. Det er simpelthen så vigtigt, synes jeg. Flonk. Sådan der. Ha' en god dag. I lige måde, Tristan. I skal alle sammen have en god dag. Jeg håber, I alle sammen har en god dag. Stop med at fortælle mig det der. Jeg har jo lige gjort det. Hvad er det, den laver? Den er lidt dårlig nogle gange til at huske, hvad jeg har lavet. Det her. Sådan der. Altså, det er ikke det sværeste spil. Jeg vil sige, når man begynder at komme op i level, så... Nå, der var ikke en. Aha, det var andre waypoints. Så snart man begynder at komme lidt op i level, så begynder det her at blive meget nemmere. Men i starten er det voldsvært. Eller der kan det være rigtig svært med de her specielle mercenaries. De kan virkelig rulle en. Man kan altid sætte sværhedsgraden ned, hvis det er selvfølgelig. Men ja, det er virkelig, virkelig godt spil der. Okay. Okay, hvad nu? Jeg vil gerne lige se det her quest. Det er som om, den gerne vil... A lover and a fighter. Er det bare at nedsænke? Jeg tror bare, at den fortæller mig, tag den her borg, dræb alle. Fordi det er ligesom det, der er missionen her. Ja, der er virkelig, ja, singleplayer-spil. Jeg er kæmpe fan af singleplayer-spil. Det er også meget nemmere at lave YouTube-videoer på den måde. Mest fordi jeg er ikke god til multiplayer-spil. Jeg har haft mine øjeblikke med et par ting, men altså sådan overordnet ikke så god til multiplayer-spil. Eller jeg gider bare ikke investere tid i det. Jeg har ikke tid til at spille dem. Det er nok mit hoved. Det er nok den største undskyldning, jeg kan lave. Nej, men det er mere... Jeg har sgu ikke så meget tid til at øve dem. Så en hel masse de der, hvor folk er bare vold gode, der er bare sådan... Nå, det, jeg havde ingen chance her, fordi jeg havde ikke tid til at spille dem. Hvad ser du mest frem til... Niels spørger. Hvad ser du mest frem til at spille for E3? Personligt ser jeg utrolig meget frem til Otherworlds, Death Stranding, Star Wars og ikke mindst Doom. Det er en god liste. Kan du huske... Lucian. Det ved jeg ikke, om jeg kan huske. Måske. Det er da også ret vildt, at jeg begynder faktisk at have nok abonnenter til, at jeg ikke kan huske alle sammen altid. Ho! Var der en person? Det havde jeg ikke set. Jeg rød bare tingene. Ej, jeg blev sådan halvbustet der. Ej, hvor sjovt. Der er en til der. Okay, nu skal de være lidt forsigtige. De ligger alle sammen og sover. Jeg har slet ikke scannet det her område. Jesus Christ. Okay, det var sjovt det der. Det kunne jeg godt lide. Okay, vi scanner lige. Skal vi ikke lige... Hvad er der her? Og der er en af de der søjler der. Der er mange ting at tage i det her område, mand. Hold op. Okay, noget at brænde af. Der er nogle forskellige ting. Lad os tage herover. Der er en ting at brænde, og så en del... En del mennesker, at... de plejer de at reagere på, forresten. Når de hører, den falder og går i stykker. Nej, ikke altid. Der er en del at dræbe. Det giver også... tæller også. I kan se, der er sådan en lille counter, der går ned, når jeg gør de her ting. Det er den, vi skal ned på 0 eller tæt på, og så skal vi dræbe... hovedbossen i det her område, som er sådan en eller anden, der klarer det rimelig godt. Klarer det rimelig godt? Hvad betyder det? Aham. Man kan altså se... normalt kan man se det på, at de taber deres våben. Eller hvis det er sådan en mere sådan voldsom dødsanimation. Og nu går han derop. Oh. Whee! Men jeg tror, det ikke hører det, men stadig, jeg fik kastet ham ud over. Og det er det vigtigste. Lad os lige tage ham med os. Hvis man gør sådan her først. Hvad? Hvad sker der? Sådan der. Så får man den så langt ned, fordi jeg gør det også med ild. At det giver. Så kan man lige tage dem efter. Det er perfekt. De søger efter. Nu søger de efter mig. I kan se, de er sådan lidt. Hvad er der sket herovre? Er nogen, der mødte nogen? Det tror jeg nok. Ja, jeg kan godt huske dig, Toby. Jeg har da skrevet virkelig meget.
Jeg prøver at huske jer. Men hvis jeg glemmer jer nogensinde, ikke tage det ilde op. Okay, så først her. Så der er der en til. Der var en til, men jeg kan ikke se ham. Goddammit, han er for langt væk, ham der. That didn't look right, hvad det personen sagde. Du bliver stabbed. Stabby. Swig. Au. Hvor blev personen stabbed? Nå. Brugte egentlig også tid på... Altså, ser jeg? Jeg bruger tid på det, jeg kan. Jeg har set et par serier. Hvad har jeg set? Hvad har jeg lige set? Jeg er lige blevet færdig med at se Daredevil, sæson 3. Jeg kan virkelig godt lide de her Marvel-serier, selvom udover Iron Fist, det synes jeg var helt forfærdeligt. Men Daredevil og Punisher specielt var bare så godt. Så dem er jeg lige blevet færdig med at se. Chernobyl er vildt godt. Meget, meget deprimerende serie, men vanvittig god serie. Hvad ellers? Og så prøver jeg at komme i gang med at se... Hvorfor? Nå, den skal levele op, den der Critical. Hvorfor skal den egentlig? Det vidste jeg da egentlig ikke, den skulle. Jeg har simpelthen bare lavet så mange Critical Strikes, tror jeg. Eller hvad? Det var som om, den i hvert fald manglede et eller andet. Koster Critical Strike energi? Det gør den måske. Altså Grim... Nej, kun lidt. Jeg har ikke set det hele. Jeg har set en hel masse... eller en lille smule af en hel masse serier. Sådan der. Mangler vi en Torch? What? Hvad? Gør vi? Hvor? Hvor er den på kortet? Det var det irriterende. Der burde være en Torch et eller andet sted her. Vi søger... Der var der noget. Jeg synes, der var noget super kort der. Der er ikke noget her. Okay. Den er nok herover. Jeg vil gætte på, at den er herover. Det er den. Godt nok. Okay, så alt det sidste er herover. Perfekt. Er der nogen serier, I kan anbefale mig? Jeg er altid lutter ører. Det er slet ikke sikkert, at der også... Ikke Arrow. Arrow også noget. Det er ikke lige mig. Fantastisk serie. Burde måske se Chernobyl. Lucifer er også rigtig god. Siger Jinxtra. Jinxtra? Jinxtra. Jinxtra. Nej, Jinxtra. Det er nok sådan noget, ikke? Lucifer får jeg godt nok anbefalet for højre og venstre. Det er lidt sjovt. Jeg synes ikke, det ligner... Der er en, der ligger dårligt. Ja. Ej, der er så mange. Det er også det. Jeg begyndte før i tiden, hvor jeg sådan... Der skrev jeg ting ned. Sådan, okay, den skal jeg se. Den skal jeg se. Og nu er det bare sådan... Jeg får se, hvad er det egentlig for en planet? Jeg er sådan helt andet sted. Nu om dagen, så er jeg bare sådan... Så prøver jeg virkelig bare at regne ud sådan... Hvilke ting er ekstra gode? Der er kun én person her, eller hvad? Hvad? Hvem er det? Edgar, the Amazonian Queen. Okay, så det er en boss-type, men personen står med ryggen til. Og de der... Der var to statuer, de kommer til at slås på samme tid. Men jeg er fuld... Jeg skyder nogle pile i jorden. Swink! Og så gør vi sådan her. Det bruger jeg det her adrenaline på. Tog hende ikke helt, men tæt på. De her, de kører rundt, mand. Hun er næsten færdig. Wow, hun ser vildt ud, mand. Giv mig sådan der, slow motion. Fik den. Og hvad laver jeg? Jeg vil gerne se, hvordan hun ser ud. Hun ser vildt nok ud. Lad os tage hende med den her. No more rulers. Han sagde, Amazonian Queen, rest in peace, your majesty. Okay, har vi slået det her område ud nu, eller hvad? Det vil jeg meget gerne vide. Vi har taget alt her. Lad os se, er den her zone nu også fri? Ja, den er. Hvad så nu? Og så skal vi tilbage her. Og så report to Adonis. Skal vide, om vi skal være færdige med det her DLC. Det tror jeg faktisk, vi er. Hvor lang er den her stream? 24 minutter. Lad os bare... Nå, vi skal lige hoppe ud et andet sted. Et eller andet sted, der er højt. Nå, fordi der var en til ting her, var der ikke? Der var en... det her, det kan vi lige så godt tage. Hvorfor ikke? Nogle gange er der nogle fede ting. Det er bare sådan, hvor man lige skal ødelægge en figur. Lad os se det højeste. Når man er langt nok i spillet, så tager man ikke skade af at falde. Det er mega fedt. Det er så meget et spil på den fede måde, det her. Ja, det her, det er så sjovt. Jeg har taget så mange af de her steder, og alligevel sådan, ved du godt, hvordan man tager sådan et sted her? Bare sådan, ja.
Og hun har set mig. Hvad? Er der flere? Der må være en til. Jeg bliver totalt busted nu. Der må være en ud over hende. Hvor? Der står en der. Bag træet. Og bare kigger. Verdens værste vagter. Men Jesus Christ, det her spil ser godt ud. Haps. Lad os se. Hvad synes du om gym? Jeg synes, det var okay. Men jeg har ikke set så meget af det. Jeg synes, det virkede ret fint. Synes du, det ville være pengene værd at købe Xbox One S, Forza Horizon 4 og ret med pedaler for 2.000 kroner? Det lyder som et rigtig godt tilbud. Det synes jeg. Specielt hvis du ikke har en PC, der kan trække Forza. Ellers ville jeg købe Forza og en PC. Eller Forza og så et ret, hedder det. Men det mere, hvis du har en PC, der allerede kan klare det og trække det godt, så... Det kommer også an på, om du har en PlayStation 4 og alle mulige ting. Jeg vil ikke købe Forza kun for... Eller en Xbox One kun for Forza. Der er simpelthen ikke nok... Jeg ved ikke, det er virkelig et godt spil. Og det var sådan en meget critical strike, åbenbart. Forged Cleaver. Havde jeg det våben i forvejen? Jeg kigger faktisk ikke på våben, sådan selv våben, jeg kigger på, hvordan de ser ud. Nej, jeg tjekker altid lige, om der er kommet en ny en her. Ja, vi kører den her. Man kan altid i det her, det er lige meget, hvad for noget armor jeg kører. Jeg kan få det til at ligne noget andet, hvis jeg vil. Det er så fedt. Den her for eksempel, det er et helt andet våben. Wow. Okay. Den her, den anden lyser. Altså, jeg kan tilpasse udseendet, hvilket jeg elsker, man kan. Så den her armor, det er slet ikke den, jeg er på. Jeg har et helt andet, I kan se, det er sådan et helt andet armorsæt. Men jeg får det bare til at ligne det her, fordi jeg har samlet det her armor op. Det er ligesom Diablo og sådan noget. Det er mega fedt. Jeg elsker det. Jeg elsker det! Jeg ved ikke, hvorfor jeg sagde det på den måde. Hvad siger jeg ellers? I er gode aktive i chatten. Det er mega nice. Hvad for nogle sten? Jeg ved ikke helt, hvad du mener. Sten, Tina, at... Nå, jeg ved ikke. Du skal også være godt. Jeg er glad for, at Assassin's Creed holder en pause i år. Ja, også fordi det her, det fungerer stadig. Det er også vildt nok. Det holder en pause, men det her, det... Odyssey her er bare stadig the jam. Og der mangler stadig et kapitel. Altså, jeg mangler et kapitel. Kapitel 2 i det her DLC. Men så er der stadig et til kapitel. Altså, det er vanvittig levetid. Lad os bare hoppe herind og se, om vi kan blive færdige med missionen, og måske myrde hende der. Den anden. Har du set et nye Zelda-spil? Ja, det ser virkelig, virkelig chill ud. Jørgen, en af mine venner, der hedder Jørgen Bjørn, kender I måske. Han er også bare der sådan, Thomas, du skal spille det. Du skal spille det. Og jeg er bare sådan, ja, okay, Jørgen. Flash, jeg har ikke... De der Flash og det der, jeg synes, det virker for meget som sådan noget cosplay, og det er ikke kritik af jer, der kan lide det. Jeg synes simpelthen, det virker utroværdigt. Det er ikke lige mig. Sådan noget Daredevil, det kan jeg godt lide. Det er også lige det er bare mega brutalt. Whee! Daredevil, Punisher, alt det der, det er lige mig. Det kan jeg godt lide. Selv det er sådan lige på grænsen et par gange. Så. Nå, lad os se. Har vi klaret det hele nu? Hvad sker der nu? Trust me now. You've brought me one step closer to my love. It's a good start. A good start? What's this love you keep mentioning? The most beautiful being in existence. With a face so fair to gaze upon it is to forget all others. Ava? Perhaps you've heard of her. Aphrodite. Dite? Aphrodite? You're very poetic. No, jeg kan romance ham lige nu. Hører jeg ikke. Sorry. Afro who? Også bare, ikke er der noget galt, hvis de var homoseksuelle eller sådan noget, men... Eller hvad man nu kalder det. Alright, what's next? Fuck! Undskyld, han ser bare mega cool ud i den armor. Det var en sjov sammenhæng. Ja. Han ser virkelig cool ud i den armor. Persephone has overseers and torches of Hypnos across Elysium. If we're going to weaken her influence... Det er bare sådan, 100% guld og lys. And we're going to need all the help we can get. Si. About time I go meet the... Hvad var det? Build of Before? What? Lige meget hvad ser den cool ud, mand. Men lad os lige se, om den har nogle stats, jeg gider. Nope. Jeg kører Warrior, Melee og Adrenaline. Men den ser rigtig cool ud, den der. Lad os lige se. Vi kan bare lade den ordentligt om til det. Den ser okay ud. Det lyder mærkeligt, men det skal se sej ud bagfra. Fordi nogle af dem ser sådan meget cool ud forfra, og så bagved bare sådan... Det er det, man ser på hele tiden. Lad os bare køre med den. Hvorfor ikke? Det ser meget... Det passer med sættet tydeligvis. Ja, hvad var det, vi skulle? Stiger level? Nej, det gør ikke. Dark Horse.
Meet et eller andet retreat. Persephone. Okay. Akropolis. Hvad er det? Meet Hekata. Det giver XP. Det giver en hest. Persephone's Akropolis. What? Ja, lad os lige forsøge, hvor er det henne? Det er heroppe. Hvorfor har jeg brug for... Nå, jeg skal tilgå det. Upwards Wings of... Nå, så jeg skal tilgå stedet herfra. Ej, hvor sjovt. Jeg har været der. Det er faktisk en mega smuk sted, så det tager vi bare nu. Transmog burde være i alle spil. Ja, det burde det. Det burde det. 100%. Transmog er det der med, at du har noget gear, men du kan få det til at se anderledes ud. Det er bare sådan... Det kan godt være, at jeg ikke er til økser, men eller sådan et eller andet. Altså, det er mere... Det er meget federe, at man kan ændre det, så det ser anderledes ud. Inden for en kategori, selvfølgelig. Hvad er det bedste spil, du har spillet? Alle dem, du har prøvet, og hvad er det bedste serie, du har set? Bedste spil nogensinde? Grim Fandango. Jeg siger ikke, at I vil synes, det er sjovt, men det er mit favoritspil. Der er masser af gode spil. Det bliver sværere og sværere. Jo længere og længere tid, man har levet, mand. Så bliver det bare mere og mere besværligt at komme med. Det er et bud på det der. Hvad? Hov, nå, vi er her nu. Nå, sjovt. Ej, hvor sjovt. Nå, den fattede godt, jeg var heroppe. Prøv at se det her sted. Prøv at se det her spil. Prøv at se de her guns. Nej, jeg har selv vent, hvad? Nå, lad os se. Nu mødes vi med hende der. Interact. Det var hende, der ligesom var sådan, prove your worth eller et eller andet. Hvad er det bedste? Hvad er jeres favoritspil? Hvad er de bedste spil, I kender til? Det måske også. Der er så meget guld her. Åh, gud, Rolls Royce. Ikke en mærkelig stemme. I'm sure they aren't what mortals like you are used to. You must be someone special. I'm flattered. This isn't what I expected. I'm flattered. Thank you, Your Majesty. A simple Persephone will do Persephone. In my realm. Formalities are for the boring. Isn't that what they say? Din stemme er så irriterende. After the rude introduction I gave you, I can't blame you for not knowing. Let me apologize. Giv mig din maske. Usually he's the one that does the biting. Ja, det der hund der. He would want you to forgive me too. Den har været rundt omkring alle stederne, så jeg kunne tale med den. On the right foot this time. Hvad med du kommer herned, så du ikke råber af mig? I forgive you. No hard feelings. My name's Alexios. Then I give you my official welcome, Alexios. Okay, nu er bare chill. Okay, jeg troede, jeg skulle myrde hende. This place is mine. I know every flower, every face. I alone let them in. But there's something here I don't want. You mean me? No. There's a beast loose in Elysium, and it belongs to Hades. If it gets to him that his wife stole one of his immortal mounts, it'll be a disaster. But I didn't steal it. Hvad? Nå, det er hesten, eller hvad? They brought me down here in the first place. No, someone wants me to look bad, and I need that horse gone. Så, men jeg ville også få den. Ja, vi behøver ikke høre alt det her. I'll go find the horse. Det er som om jeg skal ud af det her hul, ikke? You know it when you see it. Trust me. Not only is the beast immortal, but he is terrifying. Jeg tror ikke den ser voldsommere ud end min brændende hest. Has anyone seen him lately? 100%. Jeg aner stadig hvordan jeg fik min brændende hest fra sådan. Jeg myrdede en mercenary, og så fik jeg den, og jeg var sådan, hvad? Se. Hvad siger jeg? I er totalt aktive. Jeg elsker det. Ja, Daredevil og Punisher kan være alt for voldsomme for nogle mennesker. 100%. De er brutale. Hvad siger jeg? Har du ikke spillet Zelda? Jeg håber på, at du spiller det nye. Så ellers dø. Ah, hvad? Undskyld. Hvad for noget? Find and return. The horse in northwest part. Northwest, kan jeg sige det på en mere sådan dengelig måde. Slap af. Hvad stod der?
Aphrodite Fields. Hvor er det? Er det bare hele den her? Nej, her. Nord, syd, øst, vest. Så herover må det være. Det må være her. Ish. Ikke? Der er ikke noget spørgsmålstegn. Sådan herover? Her omkring. It's in the Aphrodite Apertor. Er det her? Nå, den her over. Okay. Så hesten er herovre. Fair nok. Et eller andet sted. Derovre. Men seriøst, den skal dyste mod denne her hest. For at se ubehagelig ud. Come on, prøv lige at tjekke den her hest. Hun er sådan, den ser terrifying ud. Bare sådan, prøv, har du set min skelethoved brændende hest? Er du sikker på, at den er mere terrifying end den? Come on, mand. Ja, alt for mange gode spil. Det er egentlig et rigtig flot spil. Det er et vanvittigt flot spil, det her. Det er super godt. Det er så velskruet sammen. Der var mange, der var sådan, det er ikke som Assassin's Creed. Det føles virkelig som Assassin's Creed. Det er de bedste af Assassin's Creed. 100% der. Det er så gennemarbejdet. Der er lige noget progression, der er lidt sløjt i starten, men det er vanvittigt godt. Det er vanvittigt godt. Whee! Det er bare sjovt. Altså. Hops! Wow. Okay, det minder mig om, at jeg lige skal save. Eller når jeg er ved at sidde fast i noget, så er jeg sådan... Ja, Spider-Man er godt. God of War, Zelda, Grim Fandango efter sin Let's Play. Jørgens kanal er godt nok blevet til fedt at bære. Oh, det er sgu ikke læst højt. Det er sgu undskyld. Det var nogen, der skrev, det var ikke mig, der sagde det. Og det synes jeg heller ikke, det er. Men Jørgen, ja, Jørgen sigter efter lidt yngre publikum, og det er også okay. Okay. Hej. Nå, den læser noget. Nå. Der sker ikke noget videre, hvis man myrder dem forresten, men får noget skidt. Jeg har prøvet. Jeg var sådan, kan du give noget specielt? Nej. Nu burde den snart sige, at min mål er der. Yes. That looks like a good place for a horse to take shelter. Hvad? Ja, det her, det er et typisk hestested, er det ikke? Kan I se det? Det er et totalt typisk hestested. Der er muligvis vagter, selvom jeg har myrdet alle herinde før. Nå, de løber væk. Hesten er derinde. Det er... Den er derinde. Der er en hel masse vagter der. Jeg tror, jeg er inde i det område, hvor jeg ikke må være. Yep. Så derfor gør vi sådan her. Vi skyder en pil ind i midten på dem. Bup. Jeg ved godt, den der bag mig nok opdager mig nu. Nej, det gjorde den ikke. Jeg myrdede bare det. Sweet. Jamen, så kan de jo bare lade være med at stå og lede efter en hest. Hvad? Så jeg skal finde en måde at komme derind. Okay. Nå, alle folk er bare sådan total sådan, hvad laver du her? Ja, han nåede at se mig så. Og vi kører videre herover. Og herover, jeg ved ikke om der er en til. Oh shit. Der røg min Wow, der var lidt flere end jeg havde forventet. Hold op, og så er der selvfølgelig sådan en her. God damn it, Mr. Jekyll. Nå, men jeg har nok XP til, eller adrenaline til at køre sådan en herned. Og så jeg hader, når de gør det der. De teleporterer rundt, og så begynder de at skyde. Det er nogle dicks, mand. Men så gør vi sådan her, fordi jeg er også en goddamn dick. Sådan der, så er de væk. Jeg er nok en bag ved mig, ikke? Jo. Stop. Han skal bare ned, det ham der. Han er sindssygt irriterende. Nej, og du skal også stoppe. Der er en, der står og skyder. Er det ham derovre? Ilde sværende. Det giver simpelthen mere skade, og goddammit, jeg er sindssygt dårlig nu. Det var bare for at give mig så mange problemer. Det var totalt spild af adrenaline, men abs. Sådan der. Done. Yon rings. Hvordan kommer jeg herind? Jeg tror, det er meningen, vi går hele vejen rundt om bygningen, ikke? Er det ikke sådan noget? Er der flere vagter? I så fald, så er jeg nok nødt til lige at stabbe ham her. Ja, ikke død. Men sådan der. Nu er den død. Det er nok noget med at være ovenpå, ikke? Det er det. Jeg skal nok ovenpå, eller hvad? Der kan også være, der er hul i siden et sted. Altså. Der er en vej ned. Haha! Potentielt i hvert fald. Eller hvad? Der er hul der. Okay. Sådan der. Hvor meget koster spillet? Det kan jeg ved Gud ikke huske. Det er det med, årskort, hvad hedder det, sådan DLC-pakke til alle de her DLC-baner.
Ja, jeg tror godt, man kan få det for 300 kroner vel nogle gange. Det må det have været på tilbud til. Det er ikke et nyt spil mere, men det er fandme godt. Okay, nu søger de efter mig udenfor. Er hesten herinde? Den står dernede. Den står der bare. Åh, den er godt nok uhyggelig. Åh, chill. Ja. Må man spørge, om man overlever de der fald? Oh. Det er noget, man tjener op i løbet af spillet, at man kan klare uendelig fald. I starten kan du ikke. Blind man to see what's right in front of him. Of course I haven't seen it. I'm sorry. These are hard times. I'm sorry. I have to take that horse from you. You can't. First Persephone takes my sight, and then you take Orphe? Orphe? Our friendship was instant. I heard the name. Men det ser meget cool ud med de lysende øjne og den der manke der. Det ser vildt underligt ud, lige når den har sådan en puff hår. Okay, I have to get the horse out of Elysium. Why were you blinded? Det behøver vi ikke. He's not supposed to be in Elysium. Are any of us in a realm that boasts perfection but shows only deceit? Have pity. Let him stay with me. Jeg vil sige, han kan keep the horse. Jeg synes det er okay, så er jeg sød. You can keep him, but it's a risk. You could be caught. A risk I'm willing to take. Oh, Orphe, when we're safe, we shall ride together in the fields. Jeg er ret sikker på, at jeg får hesten alligevel, gør jeg ikke? Eller hvad? Nå, jeg hiver hende ned alligevel i... Det var stadig minus kontrol. Og så jeg ødelægger det stadig for hende. Ja, altså Days of Play, der var det billigt. Det er fuldstændig rigtigt. Det var sådan Sony's... sådan... Surprise, billige ting der. Lad os se... Whoop! Jeg sad lige... Whoop, farvel. Sorry. Lad os bare hoppe op til hende igen. Eller havde jeg? Jo, deroppe. Sådan der. Du er god til at spil. Tak, Tobi. Jeg spiller bare. Jeg tager det bare stille og roligt. Det er sgu ikke altid, jeg er god til at spil. I skal gøre det. Du får den. Nå, whoops. Skulle jeg have gjort noget andet? Jeg er lige glad. Jeg synes, det virkede vendigt. Også lige arten vanvittig hest i forvejen. Det er mere det. Altså, sådan, den så da meget cool ud, men jeg synes, ham der virker som en, han havde mere brug for en dæmonhest, end jeg har. Fordi jeg har sådan set allerede en dæmonhest. Jeg kunne forestille mig, at jeg stadig får den. Eller det ved jeg ikke, men jeg synes bare, at questet sagde jo sådan set, at jeg ville få den. Det gør den stadig. Questet siger stadig, men nu sker der sådan... Måske bliver han dræbt, ham bliver den blinde. I took the horse... Nej. I took care of it. Everything's taken care of. I'll have one of my generals check up with my stable boy. I hope the creature didn't scare him too much. Not at all. Rest assured. Ordnede jeg det bare på den måde? Det var meget sådan... Better pay that stable boy a visit to cover my tracks. Lad os lige myrde ham. Nej, vel. Nå, nu skal jeg lige cover my tracks. Hvor er han henne? Har jeg et andet point til dig på? Nope. Dark Horse Persephone. Talks to the jockey. Okay, så jeg skal lige sige... Hey, omkring den der hest... Prøv lige at lade som om... at du så den ride væk, ikke, Mr. Jekyll? Come on. Han løg jo heller ikke. Jeg kan ikke lide at lyve i det her spil. Han har en fed måde bare at gøre det. Der er allerede gået 3-5 minutter. Ja, det er der. Det er fandme gået hurtigt. Det er derfor, jeg godt kan lide at lave livestreams. Hvis jeg bare sad og optog det her i 43 minutter, det er sådan kvalitet mod... kvalitet af video mod kvalitet af indhold, som jeg ser det. Åh, det er så midt igennem noget sky der. Høj kvalitetsindhold, kan I høre. Nej, det er mere, jeg har mere at tale om, når I siger ting. Jo, lad os prøve det her. Whee! Og han kommer ikke ind og ned igennem. Okay, det var ikke så fedt, som jeg havde forventet. Det var nok ligesom mere at flyve gennem en sky, når man gør det. Det er også bare sådan, nå. Det er bare det her. Ja, jamen, jeg får den. Jeg regner med, at jeg får den.
Min egen dæmonhest er lige lidt væk et andet sted. Hvad er det seneste spil, I har købt? Det er et godt spørgsmål. Det seneste spil, jeg har købt, var det der Death Garden Blood Harvest eller sådan noget. Jeg har overhovedet ikke fået det spillet, men det er det seneste, jeg har købt. Tror jeg. Er det? Tror jeg nok. Hvad så, Mester Ekel? You must be the jockey of Artemision. Nice horses. Fede blomster også. Keep them clean and pretty. Just like Elysium. I tended horses in my old life too. Then you're just the boy I need to talk to. Huh? I have a favor to ask. Ej, dig, John. Giv mig nogle penge. Yep. Do what I say. Vi giver mig nogle penge. Jeg har sygt mange. Persephone, what any of her people ask. I need you to tell them that I brought a big, scary horse to you. A scary horse? We don't have those here. Then you'll have to pretend. There's drachmi for you if you do. You're silly. We don't need drachmi. No. You're sure you're from around here? No. Of course. I do that. No matter what, you need to do what I say. Do you want me to lie? Because if you don't, I'll make sure all of your horses get out of their pens and run away to Tartarus. Understand? Tell them I was here. Det var meget sjovt. Just leave my horse. Ja, kostede det mig stadig. Jeg fik penge for det også. Og ja, okay, nu har vi den der Orpheus. Lad os prøve at se hesten. Velkommen til Thomas' hestestream. Jeg har flere heste. Jeg har mere end to, når jeg har også enhjørningen. Den havde jeg fuldstændig glemt. Den havde jeg fuldstændig glemt. Den købte jeg i en af de der butikker. De skifter, de cirkulerer nogle gange. Og da enhjørningen kom, var jeg sådan, det er simpelthen løgn, det kan man ikke købe. Det var noget, en af de første ting, jeg købte i det her spil. Den er ikke så hyggelig, som jeg havde forventet. Det er mere bare en sort hest med blod på. Den er meget sej, vel? Ikke? Den er ikke helt så rygende som før, synes jeg. Eller er det bare mig? Oh, sorry. Det må du virkelig undskylde. Sorry. Jeg vil hellere prøve den anden. Hvis jeg kan det. Jeg ved ikke, om der er cooldown på. Enhjørning. Løber den her væk, så? Okay. Enhjørning. Oh yeah. Oh yeah. Jeg havde helt glemt den her. Prøv at se bagved. Åh, det passer perfekt til den her DLC-pakke. Hold op, den er grim. Ej, nu føler jeg mig som en rigtig prinsesse. Åh, jeg er en rigtig prinsesse. Hvad siger I? Ikke noget, det er lige meget. Det er lige meget. I skal ikke klippe det ud, det er helt sikkert. Sumble Temple of Terminal. Er det det? Var det det? Ja, det er bare det. Lad os bare hoppe direkte over til det. Dude, det er meget sjovt det her. Ikke? Hvis I synes, det er meget sjovt. Hvis I synes, det er sjovt nok, så giv det video en like. Det hjælper mig altid. Jeg elsker det. Jeg har altid sådan, når de her streams slutter, har jeg altid lige så mange likes, som der var seere. Det er fedt. Ikke altid. Det lød sådan lidt sådan, I kan godt lide, hvad jeg laver. Nej, det stopper nu. Det lød forfærdeligt. Det lød forfærdeligt. Sjovt lille pak. Haha! Nå, okay. Den der hund går meget muskuløst. Det er et meget underligt kostyme, hende på, hende til højre. Jeg kan slet ikke finde hovedet af i det. Sharpest bronze dagger to see that silly human trying to leave Elysium on a felucca. Felucca. My mother recently, and given her my love. Jeg kommer til at møde dig senere, potentielt. The meteor sends her love in return. Ikate. Well, I'd better get back. Elysium won't rule itself. Do keep an eye on. De der lille øjne ser virkelig mærkelige ud. Ej, jeg står bare chiller. Hun ville da kysse dig, hvis du sagde det andet. Ej. Nå. Ja, okay. I was starting to think you'd never get here. You can't waste time if you hope to break Persephone's control over the gate to the underworld. You might be playing both sides with Persephone and Adonis, but I know. Hun er meget cool. Ej. Is that so? Hun er sej, hende. No one passes through the gate to the underworld. Hendes tøj er mærkeligt, men hun er meget sej. Which she has never given, ever. Luckily for you. As the goddess of crossroads and keys. Odyssey, nice. Locked doors happen to be my specialty. Are you saying you can get me through the gate? I'm saying I can help you. Hvad var det nu, det næste Assassin's Creed ville være? You're Persephone's friend. You're playing me. You're playing me. I'm this for you. You still haven't told me. Hello. Asking for your blind trust. Hvad så? Let me prove our goals align.
This unlocks. Min kæreste kom hjem. Hej Birgitte, har du det varmt? Intimate possessions there, stowed okay. away from her husband. Among her treasures is a journal rumored to contain the information you desperately need about the gate. Bring it to me as soon as you can. Oh, du så. Hej. Think of it. Oh, du så. The door you speak of before. And now you'll be able to open it. Jeg har ikke fulgt med. The sooner you bring. Min kæreste kom hjem. Oh, hun åbner døren. Oh, der er luftanden igen. Don't waste any time. Okay. Nå, min kæreste quest item. Åh, der var sådan en hule der. Og min kæreste kom lige hjem. Og hun var sådan, der er varmt, vil du have iskaffe? Og jeg er sådan, ja, meget gerne. Hun laver rigtig god iskaffe. Det er sjovt, jeg kan bedst lide iskaffe, der ikke er for sød. Det kan hun kan heller ikke lide sød iskaffe. Det passer perfekt. Ej, jeg havde glemt, jeg havde en indjørning. Hold da op. Jeg giver mig lige her. Hvad synes du om Avengers Endgame? Det er der godt, der er mange, der spørger om. Jeg synes, den er god. Jeg synes, alle de der Marvel-film, de fungerer super godt, og jeg ville virkelig ønske, at DC-filmene var lige så gode. Jeg håber virkelig, at den nye Joker-film bliver god. Hvorfor er jeg så sulten? Nå. Ej, hvor ser det bare sygt dumt ud her. Har jeg været henne? Det kan jeg ikke huske. Har jeg været henne? Return. Hvad for noget? Return to Persephone Sanctuary. Ja. Okay, men lige nu føler jeg bare, at der er ikke andre ting at gøre. Det synes jeg er meget sjovt. Gaia's underpass. Wow. Sådan der. Men det var herinde. Jeg har været her før for at finde nogle ting. Men det er som om, der er endnu mere hernede. Oh, der er spyd. Shriek. Hvor kunne det så være? Det her, jeg har ryddet det her sted. Noget af det i hvert fald. Men den siger jo så, at det her, det har jeg åbnet for. Kan jeg vide, om alle ting er rykket rigtigt? Det er de. De er rykket rigtigt. Ej, hvor sjovt. Så jeg kan måske faktisk bare været ind. Jeg har også taget kisten der. Hvad ellers? Lad os se. Så er der hul her i væggen. Nu markerer den det. Er det rigtigt, det jeg gør nu? Det er det potentielt overhovedet ikke. Nej, fordi nu går jeg ud. Okay? Det her, det er sådan rummet, og så kan man komme hele vejen ud her. Og på den anden side. Så jeg skal den anden vej. Der var en ekstra port deroppe. Det så jeg også godt. Hej Thomas. Undskyld for sengen. Jeg har aldrig nogensinde undskyld, at I først kommer ind senere. Tak til alle jer, der gider at kigge. Virkelig stort tak. Det plejer jeg at slutte en video. Det gør jeg ikke her på samme måde. Virkelig mange tak til alle jer, der gider at se min kanal. Det er i hvert fald jer, der kigger med lige nu. Det er så mega fedt. Det er helt åndssvagt. Jeg synes, det er så cool. Bare lige vid det. Jeg synes, det er crazy sight. Whoops. Er der noget her? Jeg kan ikke huske det. Oi, det her virker som et sted, man bør være. Jeg har ikke været her før, har jeg? Har jeg? Sådan der. Det er som om, jeg har været her før, ikke? Eller er det bare... Nej, måske ikke. Og der er i hvert fald udstyr, jeg ikke har fået. Okay. Er det meningen, jeg skal igennem her? Ah, okay, det skal jeg. Okay, fair nok. Hvad siger du? Jeg synes, hun sagde noget. Jeg er ikke sikker på, hun sagde noget. Jeg synes, hun sagde noget. Altså min kæreste. Kan jeg rykke den her? Den her, det er den eneste, jeg kan rykke lidt. Og så kan jeg måske rykke dem her hen. De her puzzles er lidt irriterende nogle gange. Okay. Og så rundt her. Og så på den måde, så kan jeg rykke den sidste reol til højre. Eller hvad, ikke? Er det bare det? Er det bare sådan her, og så højre? Sådan der. Så kan jeg komme igennem. Men jeg ved ikke, hvad jeg kommer igennem til. Om det er det rigtige sted at være. Let's see if Akati's key works. Then find that journal. Okay. Nå, han sagde det rigtige. På den måde sagde han sådan, it looks like I need a key. I er sindssygt søde i kommentarerne. Crazy god YouTuber. I er crazy god, godt publikum. Jeg prøver bare at plapre løs imens. Bla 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 bla. Håber, at det er okay. Crazy pænt spil. Hvad er nu det her for noget? Der må være et eller andet her. Det er bare her, ikke? Samle det her op. This journal is missing pages.
Hvor Pekati still wants it. Okay, spændende. Skal jeg bare tilbage? Åh, oh, der sker et eller andet nu. Hvis jeg, så skal jeg gå tilbage. Det er altid sådan, åh, oh, der var noget mere her. Letter from Persephone. Undskyld, men de her ting læser jeg altså ikke. Jeg er meget mere optaget af at være streamer YouTube, gaming, get it? I er så søde. Joker er mega interessant ud. Jeg håber virkelig, at Joker bliver god. Sådan seriøst. Det er også Joaquin Phoenix er en god skuespiller også, og sådan noget. Men nu. Okay, jeg skal bare tilbage. Tak. Super spændende. Tilbage. Okay, tak. Jinxtra. Undskyld, hvis jeg siger det helt forkert. Skriger, se det mest. Kun din livestream synes, det er mega hyggeligt. Nok mest på grund af din personlighed. Det er en vanvittig god kommentar at få. Altså, det er virkelig, virkelig, virkelig fedt at få at vide. Det er virkelig, virkelig, virkelig. I forstår slet ikke, hvor søde I er. Det gør I potentielt. Det skal jeg kunne udtale mig om. Hvor hun er stor. Ikke. Høj. Hun er høj. Journal that belonged to the gate's locksmith will. Who's the locksmith? Me? Nej, hvad? Og du har ikke smidt tasken væk. Looks like a lot of pages were torn out. Now be quiet while I read. Jeg elsker stadig. Det er den fedeste armor, jeg har fået der. Hold det op. Well, that was illuminating. Tell me what you learned. So? What does it say? Oh, so eager. Mm-hmm. The location of... Kan jeg romance hende, jeg er kæmpe woman? But so long as Persephone controls Elysium, you need her permission to pass through it. Which you will never get. Vi skal svække hende. Ja. Men vi har hæmmet hende så meget, vi overhovedet kan, tror jeg. Any way you can. And how do you suggest I do that? Your alliance with Adonis is a good start. His head on that. Vi er nødt til at lave et eller andet sådan større ting, der virkelig får en ned, fordi jeg har taget alt andet, tror jeg. What about our alliance? Jeg har taget alt grind i det her spil forløbig, så det burde gå an. And I'll direct you to them when the time is right. Until then, you'd be wise to spend some time with Persephone's lapdog, Hermes. Learn to use that staff. You'll need a divine weapon in the land of gods. Det har jeg fået. Det er bare sådan en ekstra evne. Den er fin nok. Jeg synes ikke den. Jeg kan stadig bedre lide. Jeg har levelet fuldstændig svær over adrenaline op nemlig. Så jeg er rimelig godt set, vil jeg sige. Fuck up. Okay, jeg spillede engang noget der hedder Frolf. Det har jeg spillet også i min julekalender med Birgitte. Jeg elsker det spil. Det er så godt. Det er så godt. Hvad er det her? Er det quest? Lad os se. Hermes. Inventory. Jeg har fået et eller andet nyt. Crazy. Jeg har fået dem her. Nope. Jeg tjekker bare lige hurtigt igennem. Hunter. Giv mig noget med swords. Den der kunne faktisk... Nej, den er kun blå. Sværet har jeg... Hvor bør det? Okay. Den her kunne jeg godt finde på. Den kunne jeg faktisk godt finde på at skifte over til. Det ser vi lige på. Nå, det bliver på et andet tidspunkt. Og så har jeg har skill points. Jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge dem på. Jeg har ligesom investeret i det, jeg har lyst til. Så det kan vente. Lad os komme videre. Det var herover. Ja, der. RIP. Vi er så søde. Nej, men forresten, Jinstra siger det der med, at følger på grund af personligheden og ikke spillene. Sådan har jeg det også med Game Grumps. Jeg ser bare, whatever de laver. Det er ret sjovt. Det er mere deres personlighed, og det er mere det, de siger. Det var ikke en måde at rose mig selv på det der, forresten. Det var bare... jeg følger også YouTube på grund af personligheder. Ellers... Ja. Det ville være meget ondt, hvis det kun var for spillet. Ellers så kan det være sådan et spil, man er virkelig investeret i. Jeg vil sige, jeg har... Holdt øje med et par YouTuber, der spiller for eksempel Division 2, fordi jeg altså virkelig har brugt meget tid på det. Og så ligesom høre deres strategies og sådan. Altså folk, der bruger meget mere tid på spillet, end jeg gør. Du er så sød, Birgitte. Det er helt åndssvagt. Hvor er du sød?
Tak. Hvor er du sød? Ja, det, jeg kan stadig godt vælte glasset. Ja, hun sagde lige, du får et sugerør, så du ikke spilder. Det skal ikke forhindre mig at hælde. Det er meget intens livestream, når jeg sidder sådan og drikker iskaffe, mens jeg sidder på min indhjørning, hva'? Har I nogensinde kigget nogen i øjnene, der sidder og drikker iskaffe og sidder på en indhjørning? I know. Nå, videre! Er det her et godt eller dårligt tidspunkt for at bede om at like den her video? Bare sådan, hold da forsvandt alle mine likes? Nej. Jeg er spøjst. Nå, hvad nu? Er det endnu et sådan super kort quest? Nå, han er god. At der er stået loot treasure som et ting her. Lad os lige se. Det vil sige, der er et sted her. Hamish Workshop. Hvad er han? Hvad? Derovre. What? Marble Maiden Tribute. Hvad? Hvor er hans... Der burde være en treasure her. Hvad er det, den her gerne vil fange? Der? Hvad? Der er en eller anden skat deroppe. Den tager vi lige, før vi taler med ham. Det kan være, det nogle gange... Det er også meget sjovt med det her spil. Så kan man samle en ting ind, uden at vide, hvad det er. Og så møder man folk sådan, jeg har brug for det her. Og så siger han bare sådan, already got it. Det er bare sådan, what? You already got it? Så her. Åh, det var sødt sagt. Vi har været sådan, dig når vi er stor. Mener du tyk? Eller nej, det var ikke sådan. Ej, jeg er bare helt normal med et person. Hvis jeg vil lave et forslag med, hvad I skal blive, når I bliver store, så vær sød mod andre. Får I lige et par pro tips. Og det er ikke fordi, jeg er religiøs på nogen måde, men jeg kan godt lide det der med, vær mod andre, som I ønsker andre skal være mod jer. Det er godt. Det tog mig mange år at finde ud af, at det er sådan... Bibelting, tror jeg, eller sådan noget. Men det er et godt tip lige meget hvad. Han ser crazy ud. Nå, det var ham, vi mødte snart. Og så lad være med at sammenligne jer for meget med andre folk også. Det får ikke noget af. Bare, så længe I er glade, så er alt okay. Det mener vi ikke. I told you. You can call me Alexios. In front of the staff? Pa. But I'm glad... Og han ser mega meget op til den der stav der. Jeg tror, vi fik den af ham, gjorde vi ikke? Fik staven af ham. Hvad? I'd like to see it. If you're offering, jeg hørte det gerne sige. Oh, give yourself time. The golden fields reveal themselves slowly and selectively, but I can help. Walk with me. Okay. A walk sounds good. Maybe you're right. I need to clear my head. Where to? I consider myself a key maker. One of my keys might interest you. Forgot in your workshop. Invent. Okay. Nej, jeg vil bare lige, det var med, at jeg får færdiggjort den her tanke, jeg havde der. Bare lige et tip. Det var det, jeg mente med, at man skal ikke sammenligne sig for meget med andre. Lad inspirere andre til at blive bedre, men lad være med, hvis I kan se, andre har det godt, så lad være med at sammenligne det med jer selv. Så længe I er glade, så længe I laver ting, I er glade for, så er det fint. At andre klarer det bedre, eller sådan noget, det skal man ikke tænke for meget over. Hvad laver vi? Red vi i 2 sekunder, og så hvad? Like most of Elysium is in ruins. Også fordi andre folk kæmper med nogle ting, som I ikke aner noget om. Så man kan ikke sammenligne sig med andre folk. For det meste. De kan se ud som om, de har masser af succes og sådan noget, men det kan være, der er nogle ting, de kæmper med, som er meget værre, end hvad I nogensinde kommer til. Altså, helt seriøst. Det er bare sådan en ting, man lige skal huske. Alle kæmper med noget. Og så... Der var også en anden sådan tip, det der med, at alt går over. Jeg stopper med det her efter, men det var lige sådan der. Alt går over. Det er også en god ting at huske, når man har det hårdt. De hårde ting går over. Altså det der med, når man har det forfærdeligt, det skal nok gå over. Men de gode ting, de går også over. Så det er med at sætte pris på de gode ting, mens de er der. Det er sådan et citat. Hvad er det? It too shall pass. Det er sådan, alt går over. Men det er sådan, livet går. Op og ned. Og så har vi fået nok livstips med Thomas, tror jeg. Men det er bare sådan en ting. Det er nogle af de ting, jeg ligesom lever efter. Og være sådan, okay, lige nu går det virkelig godt. Det må jeg sætte pris på. Så lige nu går det virkelig dårligt. Det skal nok gå over. Så vil jeg glæde mig til, når det begynder at gå godt igen. Det er en god måde at komme videre på, i stedet for bare at være sådan, åh, mit liv er shit. Ja. Nok om det.
Okay, så vi skal bare, han viser bare en rundt, eller hvad? Prøv at høre, jeg har taget alt. Meget sejt, hvis ikke taget det der. Åh, jeg er næsten tør fiskekraft. Det er så godt. 19 likes, der har været. 19 seere. Det er jeg vild med. Og jeg har næsten drukket hele min skaffe. Forresten, iskaffe, det kan I lave vold nemt. Altså, det er virkelig bare, hvis det er sådan noget. Det er bare sådan et lille shot kaffe. Sådan en espresso af en art. Og så mælk og isterninger. Det er den nemmeste måde at lave sådan en god iskaffe, efter min mening. Andre folk putter også noget sirup i og sådan noget. Det synes jeg er lidt for meget, men det kan man også, hvis man er til det. Men jeg kan godt lide, når den stadig smager kaffe. Det er sådan set bare en kaffe latte, vel, med is i. Er det det? Det er det vel. Det ved jeg ikke. Whoops. Det her er så flot, det her DLC. Er der sådan skibe, der ligger... Wow, der var jo lige kameraet under vandet. Skal der noget God of War? Det er voldgodt. Det nye God of War er sindssygt godt. Det er sådan nok... jeg ved ikke, hvad det koster lige nu. Hvis det er på tilbud... Hvad? Are parchments twisting like ribbon. Hvad? On those parchments is written the story of who you are, who you were. Hvad taler vi om lige nu? Does that make sense? What happened to me in there? I don't understand any of it. Let's call it the fates then. Your fate is predetermined, but what you experienced in there was a key I built that can unlock it. And allow you to control it. Det må være noget, jeg har gjort før, og så fuldstændig har glemt. I'm not used to doing this on my own. On the address, I had Barnabas as a guide. Ah, well, I hope it's a long time before I meet him here. I'll leave you to your adventuring. You're welcome to come back to my workshop anytime. Ja, fordi jeg har ligesom taget alt, ikke? Og jeg er glad for, at der er nogen, der sætter lidt pris på mine små livstips. Nu har jeg trods alt levet i de der 31 år. Men det er mere det der med... Prøv at høre, livet kan bare fandme være hårdt. Rigtig hårdt. I skal nok klare det. Så snart I lærer at komme ind over det. Det er også det, hvis jeg kommer ned. Jeg brugte bare så meget tid på før i tiden, og bekymrer mig om ting og sådan noget. Og så det er bare det her, de hårde ting i livet, sådan seriøst hårde ting, det er dem, der kommer ud af intet. Dem, I ikke kan forberede jer på. Er det alle dem, jeg har klaret, hvad? Rebels. Okay, der er nogle sjove ting her. Okay, lad os prøve det her. Det var... Var det det, der var tæt på? Det var herovre. Her har vi et spot, der er tæt på. Ah, det... Jo, det er oppe. Det er mere værd end... Vi er lige nede i en dal lige nu. Hvad ser jeg? Så det er... Personens stemme, som vi snakker med, passer ikke til ham. Nå, prøv at høre, nej, det gør det ikke. Det er ikke særlig godt. Altså, det er det værste ved det her spil, by far, synes jeg. Det er, at det hele er sådan lidt off i forhold til stemmen. Okay, det er ikke det, jeg håber på. Jeg håber, vi var et andet sted. Det er lige meget. Det er bare lige meget. Det er ikke, fordi der er en... Okay, vi kan måske godt hoppe ned herover og så vide rundt om. Kan vi ikke? Jo. Ja, det er sådan, det er ikke altid lige godt med synkroniseringen heller. Jeg vil ønske, at det var også det, der var, hvis I har prøvet det spil, der hedder L.A. Noire, ret gammelt spil, har nogle af de mest sindssyge ansigtsudtryk. Altså sådan, det ser så realistisk ud, det er helt sindssygt. Jeg vil ønske, at alle spil var sådan, men angiveligvis var det vanvittigt dyrt at lave. Jeg vil ønske, at det her spil havde det. Hvordan går det med dig, din kæreste? Godt, rigtig godt. Jeg havde lige håbet, hun stak hovedet ud sådan. Ja, der er hun. De spørger, hvordan det går med os. Hvordan går det med os? Thumbs up. Hun giver en thumbs up. Du er sød. Hun var sådan. Godt, vi giver det. Jeg er glad for. Det er jo ærligt, hun var sådan. Hvad? Ej, hende kan jeg godt lide. Hvilket er meget heldigt. Hans lys blinker. Reagerer han, hvis jeg sigter på ham? Nej, det gør han ikke. Han står bare og tænker noget. Lad os tale lidt mere med ham. You're concerned. Persephone. People want her gone. I haven't been here long, but I've already heard people want her overthrown. Har du prøvet Sekiro Die Twice? Ja, jeg spillede det kort på kanalen. Jeg er faktisk kommet et stykke i det. Det er bare svært. Men det er godt. Men jeg skal bruge så lang tid på det. Ja. Er det okay med jer, hvis jeg hopper lidt frem?
i de her ting, de siger. Kan I skrive, hvis I er okay med at skippe en del af det her, så skriv lige, det er okay. Og så skipper jeg lige der. Okay, så vi skal finde nogle ting. Nå, det mere lige nu, der kan jeg bare mærke, at jeg vil grave videre og bare... Action! Jeg vil bare sige Transformers, nej, hvad? Find and free Kairos. Killing rebels will negatively affect a relationship with Adonis. To go unrecognized, equip an ISO helmet. Altså, tæller det, at jeg bare har det her, eller... Det ved jeg ikke, om det gør. 150 meter. Jeg tror nok, vi er nødt til lige at sige, har jeg ikke solgt alle dem? Lad os lige se. Har jeg en ISO helmet? Nope. Det har jeg ikke. Skal jeg nu tage højde for sådan nogle ting? Hvad sker der? Hvordan gør jeg det her? Hov. Er det lige herovre? Find and free Kairos. To go unrecognized. Equip an ISO helmet. Hvad er det tætteste sted, jeg har på det her? Det er... Det her, fordi så kan jeg ride over. Jeg kan godt lige købe en ISO helmet, tror jeg. Det kan jeg gøre her. Hov, der er også en eller anden. Der vil tale med mig. Lad os tage begge to på en gang. Så kan jeg lige få en af de der helmets. Det er som om, det er okay. Det er okay. Der er flere selv for okay. Følger ikke med i spillet. Nice. Som... Nice, super her. Jeg kan ikke se, hvordan det svarer ud på lyden. Ej, det burde helst være sådan lidt... Equalizer-gøjl, der kører på de her nogle filtre. Så det ikke er sådan helt, hvor I bare sidder sådan... Hvorfor du har fået en høreskade? Nå, der var en, der sugede hårdt i et sugerør, mens jeg sad og så en stream. Det er en kæmpe idiot. Altid har spillet, mand. Jeg har spillet over en time. Det er virkelig hyggeligt, der. Bye. Lad os tage den her, den ser... Nej, lad os se en, der... Den her kan jeg jo godt bruge i det hele taget. Nice. Plus den ser bling-bling ud. Skal jeg lige engrave den også nu hver gang? Kan jeg det? Den her. Så kan vi køre... Hvad kan vi køre på? All abilities damage. Damage with warrior abilities. Er ikke det, vi gør? Ikke. Jeg tror, jeg vil gøre... Der er ikke noget med adrenaline, vel? Nej. Kun 3%. Dem her kan man også upgrade. Lad os bare sige warrior abilities. Det er vist hovedsageligt, det jeg bruger. Det koster ikke noget. Det koster næsten ikke noget. Sådan der. Godt. Så nu har jeg en rimelig brugbar hjelm. Faktisk også højere level. Sådan der. Prøv lige at se. Jeg ligner en goddamn påfugl. Jeg elsker det. Og så kunne vi tale med nogen... Kier også, ikke? Der var nogen, der... Var der ikke? Jeg synes, der var nogen, der var sådan... Tal med mig. Her. Lad os lige se. Det kan vi lige så godt lige gøre også. Bag ved mig. Der! Det er mere, så behøver vi ikke gå tilbage her, højst sandsynligt, for at tage en mission. Yo! Fedt! Nå, så vi skal have nogle tropper. Fedt. Liberate. Hvad? Liberate them to remove the ISO control. Ah, okay. Jamen se, så fik vi lige åbnet op for nogle lejre eller et eller andet. Eller hvad? Adonis. Okay. Peger det mod samme sted i virkeligheden? Okay. Liberate mind-controlled humans. Tak, skal vi found at the hand of Hades. Og det er det der. Så jeg skal knock dem out først. Det gør jeg med sparket nemlig. Den her. Så den er... Okay, så jeg skal i hvert fald equip den her. Okay, så nu skal jeg... Okay, det her kan jeg jo så fikse... Okay, det her, du giver det mening. Det giver mening. Kan I mærke det? Åh, I kan virkelig mærke det. Jeg ved ikke, om det her kommer til at fungere. Vi kan lige prøve. Det kunne være fedt, hvis vi kunne tage... to sten med tre fugle. Det er det, man siger, ikke?
kostymerne og DLC, pengene værd totalt. Hvad arbejder du egentlig som? Er det ikke noget med DR? Jo, det er det. Hvordan opgraderer du det? Altså, der er både evnerne, man kan opgradere, så er der en hel masse ekstra evner, og så kan du også bare, du kan også opgradere dit udstyr. Der er en hel masse ting. Du kan gøre det på whatever måde nærmest. Jeg vil sige, noget af det vigtigste, det er at finde et våben, du kan lide. En våbentype måske. Altså, jeg fandt svær klart bedst. Spyd kunne jeg også rigtig godt lide. Men igen, find en våbentype, du godt kan lide, og så læg nogle... Når du så er level 30, tror jeg det er, så kan du sådan lægge ekstra evner i. Men prøv de forskellige skills. De koster ikke så meget at nulstille efter. Så prøv nogle skills, der passer til din spilstil. Lad være med bare at... Du kan bare sige... abilities her. Lad være med bare at lægge en hel masse i et eller andet tilfældigt. Se, jeg går efter meget specifikt visse ting. Jeg bruger de her eksplosive pile. Det brugte jeg hele tiden før i tiden. Og så har jeg fundet ud af, at den her synes jeg også er mega fed. Det er den der, jeg kan se, jeg nogle gange laver. Og så brændende svær er bare sådan sindssygt god. Også fordi folk stopper op og sådan, ah, der er ild i mig. Og så sådan nogle basic med opgraderinger. Så det er bare, gør det som passer jer. Hvad arbejder jeg som? Jeg er social media og YouTube. Nej, vent lige, hvad er jeg? Jo, social media og YouTube projektleder i DR. Det lyder måske voldsomt. Det er det vel egentlig også. Det er... Okay, beskrevet på en anden måde. Jeg har en stor del af ansvaret for, hvad DR laver på YouTube. Både strategisk, men også sådan, altså fortæller nogle af de, sådan, hvis folk er sådan, hvordan gør vi det her? Nå, det er ISO-soldater, jeg skal omvende, det er ikke dem her. Eller hvad? Jeg er lidt forvirret. Killing rebels. Så jeg skal ikke. Hvad skal jeg? Find and free Kairos. Hvor er han? Dernede. Humans, hvad stod der? Stod der human, stod human zero. Jeg var bare sådan, hvad betyder det? Så jeg skal prøve at snige mig ind. Og lige nu, det kan. Og det kan jeg. Så. Kom så. Ja, og så bare løb ud. I have the staff, yes. Artemis sent me. Ja, hvad med, vi går et andet sted hen og taler, i stedet for at tale herinde? Okay, du går din egen vej, tydeligvis. Der er en kiste derovre. Der var en. Så er det. Skal jeg bare... Kan han følge med? Hallo? Ja, han kan. Ej, hvor sjovt. Escort Kairos... Nå, det er bare sådan en helt basic ting, med at lige få dem ud. Så skal de bare lige ud her. Kom så. Hvor er du henne? Kom så. Han skal bare lige ned i et frit område, og så skal vi tale med ham igen. Så, how do you get that stuff? Jeg fik den. Ja, altså... pile? Nå, jeg skal bare lave det der... Klik på venstre, ikke? Er det ikke det? Så går vi, ses. Vi ses, Lowy. This way. Persephone is waiting. Persephone. This is going to be easier than jump min hest, mand. On hen. What's going to be easier? Follows, go! Op med hesten. Kom så. Thank you. Bare herhen eller hvad? Sikke en tur. What? Eller hopper han selv på en hest nu? Talk. Make this quick. You said okay. Since we're basically family, I'm trust. But you were Kate. Yes, and Hermes found out about it right around the time. Okay, så de prøver alle sammen. That's clever. Så de prøver alle sammen at undergrave hende der Persephone eller Persephone. So by getting behind. Okay, I'll take you. Fine, but be quick. You really. Jeg ved ikke hvad jeg skal. Talk to Kairos. It's called to drop-off location. Hvorfor ikke? Og hvor langt væk er det nu? Kom så. Ja. Må jeg ikke hoppe op på hesten, eller hvad? Kom så. Op på hesten. Hvad laver han? Hvad laver han? Hvad laver han? Hvad nu? Hvad laver han? Ja, gå til din hest. Godt nok. Godt arbejde, Mr. Egil. Det var vildt underligt, det der. Okay. Whoops. Sådan der. Kom nu, bare rid. Hvor skal vi hen? Hallo? Nu rider han. Godt nok. Jeg var sådan, jeg skal ikke røre ham tydeligvis. Hvor er der en lang kommentar? Kan jeg godt det der trick? Kan jeg ikke?
Nu kan jeg omvende de der Isu. They're coming for you. Så sparker jeg. Og så kan jeg omvende. Jeg vil gerne omvende. Hallo. Nu jeg har sparket igen nu. God damn it. Lige have dem ned. Sådan der. Jeg er dræbt. Men jeg kan gøre noget. Kan jeg ikke... Liberate. Sådan der. Okay. Nej. Det var tæt på, at han dræbte den der. Stop med at slå. Det var da helt sindssygt. Okay. Kill the mind controlled. Nej, hvad? Okay. Han har blod over det hele. Fedt. That's all of them. Let's keep moving. Vil du bare herover eller hvad? Maybe he'll stand down. Hurry, Kiros. We need to get back to Hermes. Or Persephone might suspect something. I hear Persephone likes to test her new recruits. And I've got a bit of a temper. If you see me turning red... Hvad så? Hvad betyder det? If you see me turning red? Hvad? Hvor er min hest? Der. Jeg er stadig vild med, at jeg har en hjørning her. Sådan der. Hvordan kommer jeg til at bruge en masse penge på kostymer i spillet? DLC, ikke noget smadret skibe for at kunne få... okay. Så en måde at få ting i det her spil. Man skal samle det der meget sjældne materiale. Og så er der sådan en venter. Du kan ikke vise den. Der er et specielt sted, hvor man kan bruge sådan blå sten. Og så cirkulere... Altså, og det kræver ret mange af de der blå sten for at kunne... Køb noget. Det kan man også få igennem nogle små, specielle, sådan, ugenlige quests. Eller sådan en månedlig. Jeg tror, de er ugenlige. Og så skal man, kan man se, altså, så det indhold, der man kan købe i den der shop, det er noget, der også er sådan noget, man kan bruge rigtige penge på. Men det cirkulerer bare løbende. Det er sådan, jeg har fået alt mit lava-udstyr. Okay, fint. Kyrus had to do something first. Kiros delayed us. I'd been locked up for ages. Yeah. Explain it to Persephone. Okay. I'm sorry I was ungrateful. Kiros... Okay, men ham her, vi er så givet om. Det er bare, han er sådan en forræder-type. Okay, så nu skal vi videre med næste quest. Jeg er godt fedt for langt til tilbage. Talk to Hermes. 9 meter. Så der er et quest lige herovre, eller hvad? Okay. These are dark times for Elysium. Those delivered. Okay. I fashioned the key. Okay. That's a general gift. Okay. And you. Okay, vi skal have den key. What I wrote took lifetimes. We can't let it stay. Okay, vi skal finde noget. I'll take these. I thank you. You are. Okay, der. Inland recipe. Eternal flame. This looks like the scribbles of a madman. Piece of recipe to eternal flame. Jeg har tre, eller jeg har allerede 2 ud af 3. Det kan jeg godt lide. Så det vil sige, jeg har fundet en del af det allerede. Jeg har godt nok ordnet mange ting allerede, hva'? Vi mangler det der controlled, så var der... Den der. Lad os se den her. Er det den her over nok? Lad os se. Jeg ved ikke, hvor lang tid jeg fortsætter forresten. Det her over. Der kan vi bare hoppe ind. Whoop. Emil, ja, jeg tror godt, jeg kan huske det. Jeg synes, det er godt DLC. Jeg synes, det er godt, og det er et pænt sted også. Det er bare sådan, det er bare mere af det, der fungerer godt i spillet. Så det, jeg synes, det er totalt pengene værd. Jeg glæder mig også til at komme til det næste kapitel. Men det her, det er virkelig, det har taget mig rigtig lang tid at komme langt i det her. Lad os tage med hende her. Er det hende der igen? Hende der? Ja. Står hun og spiller panfløjte? Og så skal jeg se, hvad lige, men... Storm og Peter spiller panfløjte. Hvad så gå ind i hende? Hvorfor grinte mig det? Okay, vi har brug for hjælp. Tell me why I should care. Let's help the woman. Okay. Okay, så det vi skal have en der skal noget rebellion. Hvor var det?
Find and talk to Silvertongue. Silvertongue. Southern part. Okay. Så. Ferrere. Og så. Stroma. Hvor er Stroma henne? Er det her? Er det her? Åh, oh, Stroma her. Så hun er heroppe et sted. Whoop, vi fast traveler. Lynhurtigt. Jeg smutter også snart. Så jeg tror ikke, der er nogen, der fortsætter med her. Jeg giver den lige lidt mere. Jeg sætter den her, og så... så kan det være, der kommer mere Assassin's Creed Odyssey. Jeg synes også, jeg har spillet det meget på kanalen. Så I må endelig... ja. Hvis I vil se mere, så like videoen. Kort og godt. Hvis I vil støtte mig, så like videoen. Men ja. Hvis I vil se mere Assassin's Creed, så endelig... Og det behøver ikke være lige nu, så skriv mere. Fordi jeg har godt nok spillet det meget her på kanalen. Jeg kan bare totalt anbefale det, og jeg tror ikke, jeg kommer til at spille alt DLC. Selvom jeg har en thumbnail liggende klar med den der helvedeshund. Okay. Synes du det? Hun er deroppe i det der tempel totalt. Lad os bare løbe udenom. Trips. De her vagter. Der stod Southern Part of Stroma. Ups, det skulle jeg ikke have gjort. Det var dumt. Det var sådan dobbelt dumt, det der. Jeg skal bare have løbet over den der snor. Jeg må da være tæt på snart, hvad fanden? Southern part. Hun må da være her. Ikke? Eh? Eller her? Nej, altså prøv lige at se her. Der står hun her. Nord-syd. Det er ned. Nord-syd. Det her er Stroma. Stromas high peak. Det her er Stroma. Hvad er der så her? Altså. Hvad? Der er nogen, der har lagt et billede her. Okay. Altså, eller hvad? Er det her? Nej, det må da være her. What? Eller hernede? Hvorfor kan jeg ikke finde det? It's in the southern part of... She is in the village. Village of Stroma. Men så er det her. God damn it. Skulle jeg have gået den anden vej. Potentielt. Jeg prøver lige at komme helt over til huset der. Før jeg satte mig ned. Åh, nu bliver jeg totalt bustet. Hvad sagde jeg? Kan I huske, hvad jeg sagde? Ja. Shh. Ja, okay. Hun er i hvert fald ikke her. Det kan jeg da godt se på det hele. Hvad kan jeg gøre? Jeg kan hoppe ud over en klippe. Bare lige for at komme sådan helt ud af, så kan jeg bare fast travel nemlig. Whee! Pludselig ser fedt ud. Hop! Sådan der, så kan jeg bare fast travel op igen. Okay, nu ser Tobias jo så, at det næste kapitel er bedre. Det kan godt være, at jeg spiller den her del af spillet færdig, så off camera. Så alt det her, og så tager jeg næste kapitel, hvor man er i helvede. Vil det være okay med jer, der kigger med? I har noget at skulle have sagt. Jer, der kigger med lige nu, også jer selvfølgelig efter. Men alle dem, der ser den her video, vil lige være okay også. Husk nu, det gælder også, hvis du ser den her bare efterfølgende. Men ingen af dem, der har set langt i videoen. Hvis I synes, det er perfekt. Hvis I synes, det vil være okay, jeg bare bliver færdig med det her, og så hopper direkte til det hele, den der helvedes ting, som er næste kapitel i DLC'et, så skriv lige, det er okay, eller det er okay, eller noget lignende. Eller bare okay. Vil det være okay med jer? Skriv lige i kommentarerne. Og hun taler. Lad os tage med hende. Blablabla. Bla. I work for... Ekate. Er det Adonis? Jeg kan ikke engang huske det. Free the villagers. Liberate Theron. Knock Theron out to liberate him. Okay. Free the civilians. Okay, fedt. Okay, så nu skal vi lige angribe. Det er en meget god ting lige at slutte med. Liberate Theron. Knock Theron out to liberate him. Okay, I er rimelig konsekvente. Jeg elsker det. Okay, mig. I er bare totalt okay med det. Jeg elsker det. Jeg elsker, at I er totalt medgørlige. Det gør det mega nemt for mig. Bare I er klar over det. Ah, see. Very high alert. Are you alert? I am. I alert. Skal jeg stoppe med det her? Det tror jeg nok. Hvad kan jeg gøre? Jeg kan... Ham der vil jeg gerne losse, og så... Okay, han spotter mig halvt nu. Han spotter mig ikke. Hvad sker der for det? Han er kaptajn, så det bliver nok noget ged nu. Jeg er okay med, at der bliver ged endnu. Han... Ja, jeg kan ikke dræbe ham fuldstændig. Men han er ret vigtig med at få ned. Haps, jeg tror, at den anden har bustet mig. Se mig. Men jeg kan dos ham der. Jeg kan lige slå ham lidt.
Og så kan jeg smakke ham. Så er han nede. Han døde overhovedet ikke. Ikke engang tæt på. Hvad sker der for det, mand? Sådan der. Og så please lad der være gået ild af dig. Og nu dør han. Han dør af ilden. Shit, mand. God damn it, Mester Jækkel. Læg dig ned, så jeg kan omvende dig. Sådan der. Liberate. Men det var den anden mission. Var det ikke to, man skulle lave med den? Måske? Det var det så måske ikke. Det er også lige meget. Hej, Victor. Velkommen til. Okay, så den ene skal jeg bare knock the goddamn down. De der to der, de får med kniven nu. Whoop! Halløj! Og ham der dør også. Og så ham der, ham skal vi så bare ikke chain attacke, fordi så får vi et problem. Men vi kan sparke til ham. Buff! Jeg skal ikke have ild i sværdet nu. Det er lidt vigtigt. Jeg skal bare hakke ham lidt. Sådan der, fordi så kan vi sparke ham igen. Ikke ud over... Nej! Nej! Whoops! Nå, jeg kom til at dræbe ham. Det var ikke meningen. Nu bliver hun nok ikke så glad, men det plejer ikke at gøre en kæmpe forskel. Vi plejer bare at få en lidt sur dialog med sådan... Hvad gjorde du? Bare sådan, sorry. Jeg har også på tænkt, hvor det var sådan et eller andet, hvor jeg var sådan... Nå, din hest, jeg kom til at dræbe den. Altså sådan noget, du var sådan, nå. Tak, jeg vil gerne være mega flink. Hvad er det samme mod andre? Lad være med at skrive dårlige ting på nettet. Det tror jeg heller ikke, er typerne, der gør. Lad være med at skrive dumme ting, bare for at være for opmærksomhed. Oh, så dasse. Hey, hvad så, eller hvad? Swink! Done. Oh, så tager vi også ham her. Og ham kan vi låse ud over. Nå nej, han er en stor. Det er ikke altid, man kan det. Plus, jeg har ikke nok, så det er super. Det gør det meget nemt. Wow, nogle gange glemmer jeg, de kan det her ting. Jeg prøver normalt at nå at dræbe dem, nemlig. Okay, så... Baf! Det hjalp ikke. Hold da op, det var spild. Nu gør han det der igen. Nej, ud! Det tager... Er det det der tager min adrenalin? Det tror jeg, det er. Haps. Nå, han døde i den. Praktisk. Okay, så nu befrier vi lige dem her. Unlock. Og det var det. Okay, så nu befrider jeg dem der, men jeg har stadig egentlig fejlet lidt, har jeg ikke? Jeg tror, jeg har. Lad os bare, i stedet for at fast travel, så lad os bare lige hoppe op. Det kan også være, at vi så møder nogle mennesker, vi kan møde på vejen. Hvad man? Tager man what you can get? Ja, men jeg smutter også snart. Tak fordi I gider at kigge med, alle sammen også. Jigstra. Jeg synes, ja, I er super søde. Hvis jeg har et eller andet sidste, så vil jeg lige prøve at se, om jeg kan nå det, men der er lidt forsinkelse på. Men det her, når jeg er der brænden, det er et af de pæneste steder i hele spillet, synes jeg. Det er sådan en bjergby. Jeg kan lige vise den, når vi kommer hen over her. Det ser bare så... Det ligner nogle sådan lidt steder i Italien, og ja, nok også Grækenland, vel? Men prøv at se det her. Nå, hvis lige højt. Okay, også lyset. Så pænt, det her spil. Det er så pænt. Det er faktisk smukt. Altså, det er virkelig... Og se det bare de her... Ej, det er så godt. Jeg lige synes, den her mission... Hvad laver de? Danser? Ja, hvorfor ikke? Slap nu af, jeg rullede bare lidt rundt. Jeg kunne godt have saved Theron. Sorry. You're back. Where is my Theron? Theron, my boy. Det var hendes søn. Okay. Persephone's reign must end. Your words shall... Okay. Og så kan vi komme tilbage der. Og så har vi også løst den del af missionen. Og snart være i mål med... med at trække ind derned. Hvor lang tid er streamet? Okay, halvanden time. Det er også meget godt. Og så ved jeg... Jeg ved ikke, om jeg kommer til at streame mere. Men husk, hvis I vil se min stream, så tryk på den lille klokke. Det er den mest konsekvente måde. Jeg kan også bare lade være, så kan I se dem, når jeg har streamet. Hvad er det ikke for mig? Men det er vist det, der gør, at I lige får en lille anmodning. Det vil normalt være her omkring. Fedt. Don't concern. God. Adonis is just a friend. Everyone loves Adonis. Divine love affairs never end. Now, a young woman is suffering from a... Okay, så vi hjælper bare folk, der bliver ved med at støtte det der. Så vi støtter... I'll find the water. Okay.
Så vi bliver ved med at nedkæmpe det her. Men ved I hvad, hvis jeg streamer der igen, så er jeg hen over alt det her. I har set, hvordan det ser ud. Det ser fedt ud. Så har vi væltet hende der Persephone, eller Persephone, eller hvad man kalder hende. Og så prøver vi at sætte tur mod Hades. Der er i hvert fald en hund med nogle hoveder. Det er det, jeg har lyst til at se noget mere af. Men Jesus, det her spil ser voldt godt ud. Lad os lige prøve at se, er det ikke der et sted, der bare ser mega godt ud? Jeg er faktisk bare her. Lad os lige slutte af her. Du er rigtig sæt på at klare den. Jeg tænker nok, men jeg mangler stadig lidt. Det er fint. Men tak, Nom Nom Bananer. Du har hjulpet meget. Jeg er sulten. Så. Klokken 5:30. Måske er det tidligt. Ja, det ved jeg ikke. Ja, ved I hvad? Tak fordi I alle sammen gad at kigge med. Det er helt vildt hyggeligt at sidde og streame. Når I, I er fandme gode i chatten. Det er I virkelig. I må have en rigtig god dag. Lige meget om I ser den her nu, eller efter, eller en anden gang, eller om et år. Det er fuldstændig lige meget. I ses alle sammen. Nu prøver jeg at tabe ud. Vi ses, og vi tager ud nu. Vi siger stop streaming. Og vi ses på kanalen. Ej. Stop!